på Sønder Strømfjord, der i mellemtiden er blevet til Grønlands første lukkede anstalt for domfældte. Nu sejler man ind over Nuuk-Kangerfur, Godthåbsfjorden, og dykker ned i det flødeskumsagtige skylag, der tit pakker sig omkring Grønlands hovedstad og lander i en af Europas travleste lufthavne, Ager, der ligger på Nordlandet, og hvor det kolossale toetagers Airbus'e står opmarseret og puster ud i transit på vej mellem lufthavne i Europa og Asien, hvor de små Cessna privatflyvere, grønlændernes foretrukne intercity-transportmiddel i disse olie- og mineraltider, svirrer som travle hvepse på en varm sommerdag. Når man henvender sig ved infoskranken i Ager, bliver man som default tiltalt på engelsk, tysk, japansk, kinesisk, hindi, alt efter udseende, og selvfølgelig grønlandsk, men sjældent på dansk. Den tid, hvor det danske sprog var Grønlands lingua franca, er for langt passé. Ankomsthallen summer som et babel, og der tales mindst 20 sprog i det her arktiske trafikknudepunkt, hvor investorer fra hele verden har oplevet et økonomisk eventyr af de helt store de sidste 30 år. Alle har nok set billederne af den efterhånden ikoniske bro med dens 4-spors motorvej, der svinger sig op over fjorden mellem lufthavnen og byen. For mit vedkommende er det første gang, jeg oplever den i virkeligheden. Desværre kun fra det indre Antarktis. Det er ikke uden grund, at den har fået international omtale, og at broen med dens luftige, bølgeagtige form, helt uden den normale konstruktion af betonsøjler og stålkabler, har været på alverdens magasiners glittede sider. Man kører op og op, som på toppen af en bølge, og når man så endelig når toppunktet, ligger byen udbredt foran et arktisk Manhattan, og skyskraberne føjer sig naturligt ind mellem de omkringliggende fjelde, der spejler sig og mange dobbelts i deres glasfacader. Jeg burde sidde og tage notater til de interviews, jeg er kommet for at lave, men jeg glemmer alt om notater, alt om arbejdet, og sidder blot og bjergtaget, bogstaveligt talt, af det syn af glasflader og grønlandsk marmor, der møder mig. Nu er en by mellem fjelde, og fjeld og by, det helt gamle og det helt nye, går i et med hinanden på en naturlig måde, som jeg ikke har set noget andet sted i verden. Sådan ser altså Grønlands selvstændighed ud, skriver jeg på min håndlog. Det er i år 40 år siden Grønlands selvstyre med den daværende landstyreformand Aleqa Hammond vendte op og ned på alt til bestyrkelse for nogen og til begejstring for flere ved at erklære selvstændighed, efter at et overvældende flertal af stemmerne ved en folkeafstemning, 88%, havde stemt for landets løsrivelse fra Danmark. En nation blev født, og det var på mange måder en hård fødsel, i hvert fald for moder Danmark. Den danske regering indklagede landsstyret for FN. FN svarede efter nogle døgns næsten kubagtige travlhed i korridorerne med at godkende Grønlands status som selvstændig nation og indlemme det som organisations 194.000 medlemsstat. Der opstod en krise mellem den gamle kolonimagt og dens tidligere koloni, hvor en masse bitterhed og følelser fra fortiden dukkede op til overfladen. Og derefter begyndte en domino-effekt at rulle, hvor først Northwest Territories i Canada erklærede selvstændighed, derefter de inuitiske enklaver i Alaska og Østsibirien, samt endelig de samiske folk, en række nye selvstændige stater, der nu udgør den sammenslutning, der kaldes Inuit Circumpolar Union, eller ICU, hvis formandskab går på omgang mellem landene. Hvordan er det i forhold til de af dine gamle modstandere i det danske folketing, der stadig er i live, spørger jeg Aleqa Hammond. Jeg har sat til en stævne på toppen af Hotel Arons høje mørke søjle på 45 etager, hvorfra der er udsigt over hele byen, og hvis tag er et af de utallige grønne haver, der udgør toppen af Nuuks skyskrabere. Disse arktiske haver udnytter overskudsvarmen fra huset under sig, og nogle steder udformet som små køkkenhaver, andre steder som hele botaniske haver med vandrestier, der slynger sig mellem de eksotiske planter. Nuuks glasoverbyggede tagterrasser er blevet verdensberømte og udgør en rekreativ zone for Nuuks indbyggere, der har fri adgang til den fra gaden via udvendige glaselevatorer, hvis oscillerende opad og ned ad stigen, især i mørketiden, giver byen en drømmeagtig stemning.
Jeg sidder med fru Hammond under en stor bregne, der synes at have sin oprindelse i den tid for mange tusind år siden, hvor Grønland lå i en tempereret zone. Den tidligere landsformand og præsident er i dag en ældre kvinde. Hun lægger ikke skjul på, at hun i år runder de 90 og har status som en af den unge nations grundlæggere. Til trods for sin høje alder er hun dog på ingen måde svækket, og de inuitiske træk sammen med en naturlig autoritet giver hende en værdighed og en særpræget skønhed, som mange europæiske kvinder i pensionsalderen nok misunder hende. Mit forhold til mine danske venner er ganske udmærket, svarer fru Hammond og smiler. Ikke noget gammelt, nej. Hun ler. Danskerne er jo ikke et folkefærd, der går her rundt på gammelt, nej. Der ligner de også grønlændere. Vi har heller ingen lang hukommelse for uenigheder. På den måde er vi de perfekte venner. Jeg mødtes faktisk med Helle, parentes, Thorning, dansk statsminister 2011-2015, for et par uger siden, og vi fik også en hyggelig sludder. Om gamle dage, nej, de gamle dage har vi slet ikke tid til at beskæftige os med. Det er nutiden, der gør krav på vores opmærksomhed, nu som før. Det må være en fantastisk tid at leve i. Dramaet med erklæringen af selvstændighed af den ravage, det skabte internationalt. Kan du fortælle lidt om det? Ja, der var meget rejseri og meget snakken i telefon. Du ved, disse klodsede apparater, man havde dengang, der hele tiden skulle lades op via elnettet. Jeg kan huske, at jeg var nødt til at have 3 telefoner til samtidig, så der i det mindste var en, der ikke var gået tom for strøm. Og der var mange møder, både schedule, hvad det nu det hedder, planlagte og uofficielle, mens hele landet dansede og festede, sad jeg for det meste i et tomt mødelokale i FN-bygningen og snakkede i telefon, mens en rengøringsmedhjælper støvsugede rundt om mig. Danskerne var ikke glade, kan jeg forestille mig. Nej, siger hun og ler en trillende latter. Det kan man ikke ligefrem sige. Men det bliver jo gode igen. Jeg har hørt, at du ligefrem måtte ansætte en dørvagt for at holde danske politikere og embedsfolk på afstand. Det husker jeg ikke noget om, siger fru Hammond og smiler. Dødstrusler, og det er jo, hvad der følger med jobbet. Men tilbage nu, hvor du havde godkendelsen af Grønland som selvstændig nation med i kufferten, blev du vel modtaget som en helt. Ja, der var et par flag, mindes Hammond beskedent. Danske eller grønlandske. Begge dele faktisk. Du ser stadig danskerne som dine venner. Absolut. Måske mere end nogensinde. Men skilsmissen var jo brutal, ikke? Jo, men der er nu også noget forfriskende ved skilsmisser, siger Alexander Hammond. Jeg kender til flere fraskilte par, der er blevet bedste venner med deres ekskoner og mænd. Men retorikken var hård, kan man se, når man læser de danske aviser fra dengang. Og Forsoningskommissionen, der var blevet nedsat kort før selvstændighedserklæringen, satte mange stærke følelser i gang omkring kolonitiden. Jeg har læst, at der endda var en dansk historiker, der hævdede, at der slet ikke havde været nogen kolonitid. Det var et historisk falsum. Det må have udløst både vrede og bitterhed, denne manglende anerkendelse af de historiske overgreb. Hvilke overgreb? Siger fru Hammond og smiler. Jo, sandt nok, dengang var der mange stærke følelser i omløb. Og vi var faktisk bange for, at der skulle opstå voldelige optøjer mod danskerne, hvilket jo heldigvis ikke skete. Men det er alt sammen fortid nu. Ingen hard feelings? No hard feelings, siger fru Hammond og ler igen. Vi fik jo det, vi ville. Vores selvstændighed. Når man tænker på, hvilket ry hun i sin tid fik for at være kompromisløs, manipulerende og benhård, nærmest en onde selv af danske medier for 4 årtier siden, da konflikten var på sit højeste, er Alexander Hammond et overraskende blidt og humoristisk bekendtskab. Jeg fortæller hende, at jeg har svært ved helt at tro, at der slet ikke er nogen bitterhed mod danskerne. Måske ikke hos dig personligt, siger jeg, men hvad med grønlænderne generelt? Jeg tror, at du skal tage en snak med Jørgen Fleischer, siger hun, den nuværende formand for Forsoningskommissionen. Han kan måske forklare dig noget om, hvad der er sket siden dengang. Akaluk Burhassen, Grønlands præsident gennem 4 år, møder jeg på hans kontor i regeringskomplekset, hvis imponerende moderne arkitektur med flader af sort marmor, med brune sateringer og høje skinnende spejlglasflader, rejser som en 100 meter høj monolit midt på sletten, der engang husede 10 af Grønlands værste slumblokke.
Bygningen, der efter sigende er inspireret af en fjeldtop nordpå, har vundet adskillige internationale arkitekturpriser og er et af de mest populære fotomotiver for de tusinder af turister fra hele verden, der besøger byen hvert år. Præsidentens kontor er der dog ikke meget storslåethed over. En arbejdsplads, et skrivebord, et konferencebord med 15 stolhorn, god belysning samt en del litografier på væggene med grønlandske motiver. Inde i hjørnet står en kaffeautomat. Præsident Boasen har trukket 2 krus kaffe og stillet den på sit skrivebord. Han har reserveret 15 minutter til vores samtale, og jeg bruger den på at grave lidt dybere ned i grønlændernes bitterhed mod danskerne, som jeg er overbevist om må være der et eller andet sted. Boasen er søn af skolelærer og nedstammer 4 generationer tilbage fra en amerikansk soldat, udstationeret i Østgrønland, og hans grønlandske kæreste. Han voksede op i forældrenes hjemby på Østkysten, men gik i gymnasiet i Nuuk og tog sin universitetsuddannelse ved George Washington University i USA. Samtalen foregår på engelsk, der er Boasens andet sprog. Han taler dansk, siger han, men kunne lige nok til at bestille en rød pølse med ristet løg. Ikke godt nok til at gennemføre et interview. Jeg elsker i øvrigt jeres land, forsikrer Boasen med en umiskendelig amerikansk greven, Tivoli, Vesterhave, Hans Christian Andersen, små landsbyer rundt omkring. Det er så hyggeligt. Var der en amerikansk soldat, eller oldefar, der spøgte i kulissen, da du valgte at tage din uddannelse i USA? Jo, det var der jo nok, siger Boasen. Der var vist nok også et pengebeløb, lidt af en arv, der gjorde det muligt at rejse derover. Men der havde ellers ikke været nogen kontakt mellem dine forældre og din amerikanske familie. Nej, min oldefar og oldemor blev aldrig gift, fortæller Boasen. Det er bare en af de slags ting, der sker, du ved, en sommerforelskelse, mens han var udstationeret som soldat. Hun blev gift med en storefanger, Boas Boasen, der så tog min bedstefar til sig. Det var helt uproblematisk. Det må da have været mærkeligt for ham ikke at kende sin far. Nej, det tror jeg ikke, han tænkte så meget over. Han havde jo sin far, Boas, som elskede ham som en fuldgyldig søn. Senere kom der så kontakt i stand mellem familierne, fordi min oldefars barnbarn over i USA havde gravet den gamle historie frem